Poul, din højre hånd, den falder. Ja, det gør de nu begge to. Ja, så ikke helt i takt, unge mænd. Og ro bare videre. Godt ro videre, det kan kun blive bedre med lidt øvelse. Der er faktisk meget, de kan arbejde med der lige nu. Det vil jeg sige. Poul, han er konsekvent tak foran. Det var en god idé at beflyve, den første rotor. Det var en god idé at beflyve. Nu Poul, ikke passe nu, har det ikke begrejet helt lige igen. Jamen, han er heller ikke, og den er heller ikke så lodret i som Claus'. Det er det der.